skal bare flække dem der, mand. Yes. Ja, hvad så, Joe? Ja, jeg har samlet de andre drenge. Ja. Min fætter, han kommer nu, Mille. Han kommer og henter mig. Vi er på vej over til dig. Og så sig til de andre 3 biler, at vi kører med det samme. Ja, det er ordentligt. Hej. Hvad så, mand? Er det i dag, det sker, eller hvad? Ja. Er du sikker? Ja. Godt. Hvor tror du, det er? Kom, vi tager svømmehallen så. Kom. Svømmehallen? Tror vi skal... I dag? Kan du huske det? Søndag? Det er fordi, jeg skal Maria. Jeg kan ikke, jeg skal Maria til... Jo, Maria, hun skal blive i Vietnam. Hvad fanden snakker du om? Nå, sagde Maria. Jeg mener, det er fordi, jeg skal min mor til Odense. Han er fordi, jeg gider ikke være sjov, mand. Nej, jeg mener det, jeg skal til... Vi skal til at gå snart afsted, mand. Kom. Nej, jeg kan ikke, jeg skal min mor. Altså, prøv lige, tag det der pisse op i røven, og prøv lige, ring til Ibro, vi skal snart til slut. Ibro skal mig og min mor. Mille, du kan ikke bare... Vi har brug for dig, mand. De er mange derovre. Det kan jeg ikke, jeg har lovet min mor og Ibro, jo. Det kan jeg ikke. Mille, du fucker mig hele tiden af. Først var det Maria, nu er det der. Ja, Vi har jo aftalt i dag. Hvem er Masud? Hvor er Masud det? Så Masud, han skal også med. Snakker du om? Det er rigtigt. Okay, det her det. Så det hele folk kommer nu? Ja. I må klare jer selv, mand. Jeg vil til at smutte, jeg skal gå. Jamen, prøv lige at høre. Nej. Vi er jo ikke mange. Jeg er ked af det, mand. Jeg ved godt, min fætter, jeg kan ikke. Vi ses.